Der var et tidspunkt, hvor at mig og Marit skulle op og besøge Josefine, og vi kører sammen, og han sådan hiver i mig og er bare sådan, stop bilen! Og så ser vi et roadkill, som han tager ind i bagagerummet, som stinker helvedes til, fordi den skal Josefine have. Så åbner vi bagagesmækken og kører hele vejen til Fjerdslev, hvor Josefine bor midt ude i ingenting for at give denne her lille klamme roadkill. Og så var det bare så smukt, fordi da vi så ankommer, så bliver Josefine bare så skideglad. Og så har jeg bare sådan en fornemmelse af, at jeg vil lave en film om det stærkeste venskab. Og så er det bare ret vildt, hvordan virkeligheden kan tage røven på en. Klub Kranium handler om Josefine, Marit og Jay. Og de tre er ligesom sådan en gotisk Olsen-banden på en eller anden måde. Det er dem mod verden. Og når de mødes, så har de ligesom deres helle for den her meget pæne, jyske virkelighed, der er ude for døren. En dag, så alt den her trygge venskab, det smuldrer bare fuldstændig. Pludselig handlede det om, hvordan man kan vokse, hvordan man vokser fra hinanden. For mig er Klub Kranium en kæmpe hyldest til den ungdom, der tør at stikke ud. Og jeg håber virkelig, når du har set Klub Kranium, at du vil føle dig bare en lille smule mere forbundet til det.